Hvorfor var det overhovedet muligt, da vi kom her i dag og parkerer her udenfor? Hvorfor er der ikke fyldt med flyvende tallerkener, der holder ude på vejen? Der er så mange steder i den nærmeste omegn, hvor der kan være levende væsener, som kunne komme hertil. Hvorfor vrimler de med UFO'er og med rumvæsener udefra? Jeg forstår det ikke.